Det er godt. Jeg glæder mig. Vil du ikke lidt med ordet? Nej, selvfølgelig vil jeg lige starte med at sige tusind tak, fordi I alle sammen er kommet. Og ikke mindst specielt en tak til hele det, vi kalder Mini-Tyskland. Det kan godt være, at alle ikke lige ved det, men det er de folk, som nu sådan er halvt dansk, halvt tysk, som også har været et stort hold omkring at være med til at få hængt den her feststabel på benene. Vi har været her siden i går, fået det hele banket på benene, og det har været et fantastisk fællesskab, og det har simpelthen været en fest allerede fra i går med det her på benene. Det har været fantastisk sjovt, tusind tak. Jeg kunne simpelthen ikke have gjort det. Til en bror og en bedste man, for god støtte, nogle skønne forældre, som Dorte og jeg virkelig nyder enormt meget at kunne besøge en. Altid kæmpe støtte fra jer. Det er også tusind tak. Det nyder vi meget. Så kommer det store spørgsmål. Skal han sige noget på tysk? Den lader jeg hænge lidt. Okay. Men nu er det jo sådan, der er jo sådan flere ritualer, som fuldbyrdige og sådan et ægteskab. Flere er både mere saftige og sjove end andre. Ja. Men jeg tænker lige præcis i det her tilfælde, der tror jeg ikke, at ægteskabet holder med mindre, at jeg siger et eller andet på tysk. Jeg tror, der er en vis forventningspres i over. Så, jetzt geht's los. Okay. Ja, jetzt habe ich beschlossen, eine deutsche Frau zu heiraten. Und ist verpflichtet. Wenn Sie eine deutsche Frau heiraten, erwartet sie auch, dass Ihr Mann zu der Hochzeit sein Gespräch auf Deutsch sprechen kann. Davor sehe ich auch heute als eine Form der Prüfung. So sehen wir, wie es geht. Liebe Länder, liebe Horst, erstmal vielen Dank für Dorte auf die Welt zu bringen. Ihr habt echt ein Juwel geschaffen und ich kann stolz auf Sie sein. Und auch danke, dass ihr Dorte unterstützt haben, den Welt zu entdecken, so dass sie nach Dänemark gekommen ist. Für das bin ich sehr dankbar. Ihr müsst wissen, dass wo oder mit wem ist Dorte immer von Menschen um sich herum geliebt. Natürlich nicht zuletzt von mich selber. Ich sehe es als meine Hauptaufgabe im Leben, dass ich immer Dorte schützen und lieben. Dann will ich auch sagen, dass ich sehe heute als ein schönes Bild von zwei Welten, das jetzt treffen. Zwei Personen, Dorte und ich, zwei Familien, Andresen und Ebdrups, aber auch zwei Länder, Dänemark und Deutschland. Alle mit Unterschieden, das muss wir auch heute feiern. Erstmal Prost. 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 Wir können alle voneinander etwas lernen. Und so ist es auch mit Ehe. Dorte, wir haben so viel voneinander gelernt und ich hoffe, dass wir in unserem Leben wieder voneinander lernen. Wir kommen aus zwei verschiedene Welten, aber im Herzen sind wir ähnlich. Zusammen sind wir größer und stärker und ich freue mich, unsere Leben zu teilen. Ich hoffe, dass mein Deutsch gut genug für meine Frau ist. Das hat geklappt, ne? Ja. Sehr godt. Men jeg skal også snakke lidt på dansk, Dorte. Ja. For når det kommer fra hjertet, så er det alligevel bedst for mig på dansk. Kære Dorte, jeg vil starte med at spole tiden et par år tilbage, til dengang vi mødtes første gang. Og jeg har altid levet sådan i en form for sådan naiv vidsthed om, at et eller andet sted derude, der må der være en eller anden, som på en eller anden måde er min bedre halvdel. Og det er jeg virkelig stolet på. Og det kommer sådan lidt heroverfra, fordi jeg er vokset op med en mor, som hver gang jeg sådan har været lidt teenage-frustreret, det tror jeg alle sammen, vi har prøvet at være, så har hun sådan i ro og mag fortalt mig, at et eller andet sted derude i verden, der sidder der en sød lille pige, som du dag skal møde og dele resten af livet med. Og så har hun fortalt mig, at jeg skulle skænke hende en tanke og bede Gud om at holde sin hånd over hende, og jeg skulle glæde mig til at endelig møde hende en dag. Og så vil jeg ikke være i tvivl. Og så har hun altid kommet den her klassiker, og den har hun sagt 10.000 gange, jeg havde det altid, men når du møder den rigtige Thomas, så skal du sætte alle sejl til. Og sådan, ja, mor, det er rigtigt. Du skal sætte alle sejl til, men den er god nok, Dorte, fordi i dag der sætter jeg alle sejl til.
Så tak for den. Men det startede jo sådan set, det kan man sige, allerede den dag vi mødtes, og det er klart, det husker jeg selvfølgelig, som var det i går, at jeg så dig på seminariet til en fastelavnsfest, og der tænkte jeg, at der er et eller andet, det er jeg nødt til at gå over og sige pænt goddag til. Så fandt jeg ud af, at du talte ikke særlig godt dansk, du snakkede tysk, og så fik jeg et chok og tænkte, nå. Men det var faktisk også en lille smule interessant, fandt jeg ud af. Ja. Og ja, det var lidt interessant, for du var også guddommelig smuk. Og du har en eller anden aura rundt omkring dig, som er fuldstændig uimodståelig for mig. Jeg lægger også mærke til, at lige meget hvem du møder, folk de holder af dig, og du vader ind i folk med træsko på, som man siger på dansk. Og du er enormt velholdt af de mennesker omkring dig. Det siger meget om dig, at når man møder dig første gang, så kan man mærke dig, og dit smil, og dig, du er til stede, og det er fantastisk. Og det kunne jeg også mærke første gang. Jeg tænkte, den går jeg efter. Så nemt var det så ikke lige helt. Jeg var nødt til at kæmpe lidt, og det tænker jeg, det er sådan et eller andet, sådan skal det bare være. Man skal have jord og jagt og bytte lidt. Men vi blev først enormt gode venner. Og jeg begyndte at besøge dig hjemme hos de der 4 tyske piger, som boede i Haderslev, og det var sådan, hvad laver I her? Men jeg fik det givet navnet Mini-Tyskland, den har hængt ved siden. Og vi fik lavet en god vennekreds der, og ikke mindst blev vi enormt tætte venner. Men der var et eller andet i mig, som sagde, at jeg kunne mærke fra start, da jeg mødte. Og det lyder som en kliché. Men jeg vidste, at det var ikke et spørgsmål om, hvorvidt at vi to skulle sidde her i dag. Det var et spørgsmål om, hvis du kunne se, at det jeg så ville det ende her. Så det var et spørgsmål om, vi skulle bare lige over på den anden side. Jeg skulle lige have dig. Det første kys skulle faktisk bare komme. Så vidste jeg, at det ville være her. Og der var sådan et lang vej derhen. For første gang jeg sådan lidt fortumlet erklærer min kærlighed til dig. En gang i Flensborg var noget apfelkuchen, tror jeg det var. Så bliver du sådan ganske forvirret til, nej, det kan ikke passe. Som piger nu gør, når deres bedste venner, de pludselig er vanvittigt forelskede. Men alligevel kunne jeg mærke, at jeg tror, jeg plantede et frø i dig, for du gik i hvert fald straks hjem og fortalte dine forældre om ham der Tomi fra Haderslev. Så et eller andet må jeg have vækket i dig. Men det venskab, vi først har bygget op, inden vi så senere blev kærester, det vil jeg bare fortælle, at det er utroligt taknemmeligt for vi lærte hinanden at kende indenfra og ud, og har været enormt meget sammen. Og vi laver ting sammen, vi deler ting sammen. Vi har de samme drømme, og vi har det samme gemyt. Vi elsker at drikke kaffe om morgenen, vi elsker at drikke rødvin om aftenen, og vi elsker at være sammen, du og jeg. Og det sætter jeg enormt stor pris på. Det er virkelig fantastisk. Vi blev så endelig kærester. Det skulle til, det var en tur ud at kigge over havet i et sommerhus i Rødvig. Det kan jeg anbefale til nogen. Så sidde og kigge ud over vandet og snakke et par timer om, hvor gode venner vi er, og indtil hvem skal jeg så egentlig kysse den anden først? Og så bliver det nærmest sådan en beslutning, for når man er så gode venner, så skal man også sige, at hvis vi gør det her, så gør vi det. Det gjorde vi, så satte vi alle sejl til. Og det har været fantastisk lige siden. Jeg elsker hver dag sammen med. Jeg glæder mig til resten af vores liv sammen. For det gik ikke mere end et år, da vi har været kærester. Så spurgte jeg, om du ville dele resten af dit liv sammen med mig. Nu har du sagt ja til. Nu er du gået yderligere et lille år mere. Nu står vi her i dag. Og det er det største, der kan ske i en mands liv. Det er at få lov at stå her og have set dig gå op ad kirkegulvet. Det er det største overhovedet i mit liv nogensinde. Det har været fantastisk, og det er der evigt taknemmelig for det. Du er så smuk. Du er så dejlig. Jeg elsker dig så højt. Det ved du slet ikke, og jeg glæder mig til at dele hele mit liv med dig. Jeg vil altid passe på dig. Jeg vil aldrig forlade dig. Og jeg vil altid være der for dig, lige meget hvor tung du bliver. Sådan både i bogstaveligste forstand, men måske også mere sådan i overført betydning. Mine skuldre de er brede. Og ikke sådan kun fordi jeg render rundt nede i Fitness World og ser smart ud, men måske også sådan, fordi jeg kan godt. Jeg har også. Og til sidst så vil jeg slutte af med sådan en lille ting, som du engang sagde til mig, og som er blevet sådan en ting, vi har sagt til hinanden et par gange, og det er faktisk længe siden efterhånden. Du sagde til mig, at perfekt det findes ikke. Der er ingen mennesker, der er perfekte, hverken du eller jeg eller nogen anden. Og det er sådan, der er at leve, det er sådan, der er at være menneske. Men perfekt er, når man ikke ønsker det anderledes. Jeg vågner hver dag og vil ikke ønske det anderledes. Du er perfekt, som du er. Jeg elsker dig utrolig meget. Og
Og tusind tak for i dag. Tak.